Simon Bremer 0-0 mod Lyngby. Er det et godt resultat? Inden kampen, så havde du spurgt mig, så havde jeg sagt, det er et fantastisk resultat. Her efter kampen kunne man godt sige, at det er stadig et godt resultat, men vi har chancen til at vinde kampen. Jeg har blandt andet en halvanden chance, som jeg mener på en rigtig god dag, så scorer jeg på en af dem. Vi har også andre chancer. Men Lyngby er et godt hold, og de blander sig i toppen. 0-0 skal vi være glade for. Spillet ser i hvert fald helt anderledes ud end de sidste par kampe. Hvad er det, der sker, at det fungerer så i dag? Jo, men planen var egentlig, at vi skulle lidt tilbage til det, vi havde gang i foråret, og spille organiseret, og ligesom prøve at bygge spillet en anelse mere op, end hvad vi har gjort de foregående 3-4 kampe. Og det synes jeg, vi lykkedes med. Vi lykkedes med at trække Lyngby-spillerne til os, så vi får noget plads indcentralt på banen. Så det skaber noget plads frem ad banen, som lige, alt andet lige vil give nogle chancer, og det synes jeg også, det gør det. Du er tilbage i startopstillingen efter et par kampe, hvor du har været lidt ude. Hvordan føler du dig sådan helt i topform igen? Nej, altså jeg går ud med krampe med 20 minutter igen, så helt i topform er jeg jo ikke. Men jeg kan mærke, at jeg bevæger mig med stille skridt frem, også på formen. Så det er et godt skub, også til mig i den her retning, også til alle spillere, at vi får et resultat i dag. Og det her, det er en ny start for os. Det skal vi tage det sammen. Og så glæder jeg mig til næste gang. Det gør vi også. Tak for det.